Altså, jeg synes, at ud fra jeres værktøj og sådan noget, specielt adfærdsprofilen, at den har givet et godt indblik i, hvem man er som person i, altså, i job, hvor det er måske ikke lige sådan, man er på hjemmefronten. Og så synes jeg, at man bliver mere sådan selvsikker på en eller anden måde. Altså, jeg synes i starten, der var meget sådan, okay, nu er jeg snart færdig, og hvad skal jeg lige, og hvad skal jeg gribe og gøre i, og sådan noget. Men jeg synes egentlig ikke, at det er så afskrækkende for mig, at jeg lige om lidt er ude på den anden side, fordi man har fået nogle rigtig gode redskaber fra jeres side af. Det, jeg synes, det har givet, det er det der behov for virkelig at have fokus på tværfagligheden. At man får lidt nogle værktøjer og lidt idéer og motivationer til at virkelig at få et godt samarbejde ud på afdelingerne. Og man får et fokus på, hvordan det egentlig ikke fungerer nu, hvilket jeg synes er meget vigtigt. For eksempel i dag, hvor vi sådan har pitchet, altså det der med, at man kan sige noget på utrolig kort tid. Altså, at det tror jeg faktisk ret godt at kunne det. Fordi i dag, alle folk er på vej et eller andet sted hen hele tiden, så hvis man har et eller andet budskab, man gerne vil ud med, så er det faktisk rigtig godt at kunne sige det hurtigt og konkret. Ja, det har da været noget mere sådan innovativt. Ja. Altså ikke så meget fokus på den der sådan, klasse, hvor man sidder på rad og række og forelæsning og så videre. Det har der været meget mere, hvor I skal, når man, nu starter vi med bål og hygge og tænker anderledes på den måde og sådan noget. Og finder ud af, hvilke kompetencer vi har på sådan en lidt afslappet måde. Og så det her med, at man ikke får noget serveret. Man kan ikke læse det op i en bog, men vi skal selv ud og gribe fat i noget. Og det har vi jo faktisk ikke gjort på noget tidspunkt i uddannelsen. Hvis jeg bliver mere klar, så det her pitch og den her NABC, den synes jeg har været ret god til, at man også kan vente den om i forhold til sig selv og hvad man har at byde på. Ja, altså man kan jo opnå rehabilitering på et højere niveau, for eksempel, fordi at jeg kan noget som fysioterapeut, ergoner kan noget som ergoner og sygeplejersker som sygeplejersker osv. Og så kan vi bare mere sammen, fordi vi har forskellige kompetencer. Det går ligesom op i en højere enhed. Ja, fordi så er jeg sikker på, at jeg ville have valgt sådan noget. Altså, det ville jeg have valgt med helt anden vinkel. Så ville jeg have kigget på, hvad de fejler og hvilken medicin de får og sådan noget. Og det har vi overhovedet ikke kigget på nu. Og hvis det kun havde været Maria, så havde det været en anden ting, og hvis det kun, altså, sådan, det kan man tydeligt se. Men så er det jo bare sjovt at hoppe med på de andres, og så bare se, hvor det bærer en hen. Og man har en masse at byde ind med, det finder man jo så også ud af. Jamen altså, jeg har jo altid haft en drøm om, at jeg kunne godt tænke mig at være selvstændig og starte min egen virksomhed op. Men at jeg måske ikke har været så gul, altså jeg har så mange idéer, jeg har måske heller ikke haft. Og det er jeg i hvert fald blevet udfordret på her. Ja, jeg synes, idéerne de kommer nemmere til mig nu. Jeg har jo fået rigtig meget ud af mit min, hvad hedder det, connection til Demenscentrum. Også fordi, at jeg måske skal skrive bachelor med dem her bagefter. Det er jo meget fedt. I forhold til, hvordan man skal sælge sig selv, så ja, så tænker jeg i forhold til at pitch, og i forhold til, hvad kan jeg, og hvordan står jeg egentlig frem for en andre mennesker, fordi nu personligt har det været en af de ting, jeg synes er svært, og også kunne stå og snakke for en større forsamling. At der har jeg fået meget mere selvtillid til, at man kan egentlig godt nogle ting.